Hej derude, og velkommen til et helt nyt afsnit af Chasing Silver. For jer, der har set Chasing Silver før, så velkommen tilbage. Mega dejligt, I gad at tune ind igen. Og for jer, der ikke har, så kan jeg lige opsummere og sige, at Chasing Silver, det er altså en havørredserie, jeg har lavet her på YouTube, hvor jeg simpelthen tager jer derude bag skærmen med på alle mine havørredture her, og simpelthen tager jeg med fra A til B, B til C, C til D og så videre derudad, fra start til slut, uanset om jeg fanger noget eller ej. Og der øser jeg simpelthen bare ud af mine erfaringer, giver tips og tricks til de pladser derude, til hvordan de fiskes til årstiden. Det har været sindssygt meget nattefrost i nat, hvilket jeg ikke så godt kan lide til havet. Men på trods af det, så bliver det altså op til en 6-7-8 grader her i løbet af dagen i dag. Og det er altså noget, der kan sætte rigtig meget skub i havørrederne og rigtig meget skub i en orm, vi har herude. Og som nogen nok gætter, så er det bostormen. Pladsen, vi står og fisker her, den er rigtig lavvand i dag, men vi kan simpelthen kaste ud over noget dybere vand, plus vi stadigvæk kan fiske badekarne ind under land. Så det giver os altså nogle muligheder for at få afsøgt området rigtig godt, på trods af det meget lave vandstand, vi har lige nu. Det er 30 cm under normalen, men heldigvis stigende. Så jeg håber, vi finder nogle bostorm senere, og jeg håber, at havørrederne vil lege. Jeg har pakket både spindestangen og fluestangen i dag, så der er rigeligt med mulighed for at få en havørred på krogen. Så jeg håber, du vil følge med. Nu synes jeg i hvert fald, vi skal komme ud og tage de første kast. Så er jeg simpelthen kommet frem til der, hvor jeg gerne vil påbegynde mit fiskeri. Og det er virkelig lavt. Det sagde jeg også før, men jeg er sådan lidt overrasket over, hvor lavt det egentlig er. Der er virkelig ikke meget vand herinde. På trods af det, så vælger jeg altså at starte fiskeriet helt inden for kanten af, selvom der kun er 10-20-30 cm vand herinde. Som sagt, så kan havørrederne altså godt finde på at gå helt herind. Specielt nu, hvor solen den virkelig har fået lov at komme op. Og hvad vælger jeg så at starte med som avn? Jamen, jeg har faktisk valgt noget klassisk avn, eller det vil sige en ny variant af en klassisk avn, og det er altså Savage Sanil her. De har jo lavet de her hotspot farver, hvor der er en sådan brunlig en her, jeg tror den hedder Brown Copper Red Dots. Den har egentlig valgt i sådan en 19 gram størrelse her. Den kan jeg fiske over virkelig lavt vand. Og så spørger du nok, jamen, sagde du ikke, at det var bostorm i dag? Og jo. Og der vil nogen nok mene, at det eneste rigtige, når der er bostorm, det er at fiske med bostorms fluer. Om så det er fluestang eller på bombarder. Men jeg har altså erfaret, at specielt her i foråret, når bostormene kommer, jamen fisker man med noget, som bare kan have skyggen af en bostorm, ligne lidt en bostorm. Nu den er lang som en bostorm, og den er brun som en bostorm. Jamen det kender havørreden simpelthen, og det kan altså være tilbøjelig til også at tage, blot på grund af, at det ligner en bostorm. Så man skal altså ikke være bange for også at fiske med noget andet end blot bostorms efterligninger. Så som sagt, så vil jeg starte fiskeriet herinde på det lave vand. Se, hvor fiskerne eventuelt skulle opholde sig henne. Vi skal bare over en masse vand nu her, og simpelthen få fundet dem. Jeg tror på, at de stadig går i stimer derude. Så første kast. Lad os håbe, havørrederne de vil lege med i dag. Jeg har egentlig så småt fået fisket alt det her inden af, som virkelig er det her lavvande, lille badekar. Når der er højvand her, så er der egentlig ret god dybde herinde, og der er også næsten altid fisk. Men nu er jeg egentlig kommet ud på den her sandbanke, som man måske lige kan skimme her foran mig, hvor det egentlig deler sig meget sådan fra sand her, og så ud på noget sådan ret lækkert kuperet bund derude med nogle lidt større dybder, og også ud på noget tang og noget ålegræs, der så småt er på vej op derude. Så nu vil jeg egentlig bare få gået langs med her og lægge kast både på skrå ud af, men også på skrå indad, fordi at det her lille badekar, det er altså stadigvæk inde bagved, og der er altså mange gange, hvor jeg har gået og kastet indad, og så også fået fisk ind mod land. Så nu tager jeg egentlig bare og begynder fiskeriet så småt ud mod det dybere her. Og så håber jeg altså lidt, at vi kan finde en fisk her. Bare lige for at bare have en følge eller mærke en fisk eller et eller andet. Og så tror jeg egentlig max, jeg giver det en halv times tid her, hvor jeg fisker ret hurtigt henad. Og hvis jeg ikke mærker fisk der, så er det bare videre. Så er der ingen grund til at spille tid her. Det område her, jeg er kommet til, det er egentlig værd at stoppe op for lige at fiske en gang. For som sagt, så er jeg gået på den her sandbanke, hvor det bare er sand. Og så kommer jeg egentlig til et punkt her, hvor der begynder det at scrolle lige så stille ned her. Og så ligger der egentlig sådan en dyb lomme her foran mig, som rækker nok i hvert fald 50 meter nedad. Og i stedet for bare at blive ved med at vade over det her og kaste ud af, fordi jeg kan sagtens bunde her, altså så dybt er det heller ikke. Men det giver lige, det er lige 20 cm dybere end de omliggende partier. Jamen så vælger jeg altså lige at stoppe op, lige at give det nogle kast. Og der starter jeg altså typisk med at fiske ude på kanten af det. Simpelthen at arbejde mig ind over. Ofte så kan fisken altså trække på kanten af de her tangbælter.
Og nogle gange så står de også helt inde i midten. Men som typisk, altså der vil jeg simpelthen lave et kast ud i kanten, og så arbejde mig indover, indtil jeg når den anden kant. Og når jeg så er sikker på at have fisket det her rigtig godt af, inden jeg vader over det og kan skræmme potentielle fisk, jamen så ved jeg simpelthen, at der er ikke nogen fisk, der gider lege, og så kan jeg så begive mig ud i det. Så ja, jeg står lige stille her i, hvad det nu tager, en 5 minutter, lige at forlade de her 6-7 kast hen over det her lille badekar, helt under land her. Ser vi lige, om der skulle stå en øde og putte sig herinde. Ja, så er der fisk. Helt ind under land, mand. Sådan. Det var vitterligt. Prøv at se, hvor jeg står. Jeg står helt ude og kaster helt ind under land, og så slammer det ellers bare derinde. Sådan skal det gøres, mand. Og hvor er det fantastisk. Og ganske rigtigt, så er det bare, altså det er helt inde på de der 30 cm vand, at de står. Sådan. Se, hvad vi får her. Ej, en fin lille en. Den stod altså bare så tæt på kysten, man næsten kan komme. Den ryger altså lige en tur i nettet her, så vi kan få den sikkert ud igen. Upti. Dejlig lille fisk her. Skal den selvfølgelig have friheden hurtigst igen. Og der er det altså super vigtigt, og jeg kan næsten ikke sige det nok gange, at når man skal have hænderne på de fisk her, og ikke bare lige kan vippe dem af i vandkanten, så er det altså af med handskerne. Og det er ikke for at være politi eller noget, men fisken de kan simpelthen ikke holde til, at man afkroger dem uden handsker. Eller undskyld, med handsker. Så af med handskerne, det beskytter altså fisken, når den skal genudsættes igen. Super, lille blankfisk. Op til kameraet, og så ellers bare ud med dig igen. Dejligt, det lykkes. Også så hurtigt på turen. Så har jeg fisket en halv time nu her, før den første fisk her, den kom. Og man kan altså godt mærke, at vandet det er altså stadig iskoldt, og lige så snart jeg ikke har handsker på, så begynder det altså også at blive jævnt koldt for fingrene. Det var egentlig bare sådan et kast. Jeg troede egentlig, at man gå i bunden derinde, fordi at det var så tæt på land. Så nu prøver vi lige at lægge et kast helt ind i samme område her, lige for at se, om der skulle være mere. Men jeg vader altså ikke lige nu, fordi at skulle fisken svømme her i området, jamen så skræmmer jeg dem. Så nu får jeg bare lige kastet sådan afsøgt rigtig godt ind mod land. Og det er altså vitterligt lavt derinde. Ja, sådan. Så var der fisk igen. Bum. Igen over det lave vand. Den her, den kunne godt være en lille smule større end den anden. Jeg troede faktisk ærligt talt, det var en tangplant. Lige da den huggede først, men apropos tangplant, du skal i hvert fald ikke ned i de tangplanter der. Det er faktisk en lidt større fisk, det her. Sådan. Jeg tror endda, den er over mål, den der. Ej, det er jo dejligt, mand. Og det er vitterligt inde over det lave vand igen. Jeg var sikker på, at det var en tangplant, jeg havde fat i, men det var godt nok fisk. Upti. Sådan. Fin målsfisk. Efter den er tyk, mand. 2 gode fisk. En under mål og en på 45. Men som sagt, nu ved jeg, at der er fisk dernede, så jeg tror altså, at jeg lægger spindestangen væk. Det er forresten Vestin V6'eren, jeg har haft med ned, som er en super fed stang til de her steder, hvor man gerne vil kaste lidt længere, og har altså bare en super fed aktion og ser pisse godt ud. Men nok om den, fordi nu vil jeg simpelthen få skiftet om til fluestangen. Som sagt, så ved jeg jo, at fisken er dernede, så det vil næsten være synd ikke at give det et skud med fluestangen. Vinden den kommer egentlig perfekt til, at jeg sådan kan stå ude på faktisk den yderste revle, og så kaste ind over det badekar, vi har fisket over nu her. Så jeg hiver fluestangen frem. Det er en klasse 5. Det er en TFO Axiom 2X. Eller det blå lyn, som jeg kalder den, af gode grunde. Den har simpelthen sådan en sindssygt flot blå farve her, så aktionen på den er bare helt crazy. Så jeg får lige rækket op til fluestangen, og så tænker jeg egentlig bare, at vi skal hen på samme spot, og så bliver det højst sandsynligt med noget brunligt. Lidt ligesom sandilden, jeg fangede de andre på. Så noget børstormsflue, eller en lille rejeflue, eller et eller andet i den dur. Det må tiden vise. Så er jeg altså kommet tilbage til der, hvor det hele det skete. Som I nok kan se, så er der kommet måske en lille smule mere vind på. Vinden den kommer stadigvæk skråt ind mod kysten. Vi har et strømskæld, der går lige herude. Ret tydeligt at se faktisk. Og så er der jo bare kommet en masse skyer foran. Så vi har ikke den der varme i luften, som vi havde før. Hvilket jeg er lidt træt af, nu hvor at vi har sat næsen op efter at skulle se nogle børstorme i dag. Men om ikke andet, så tror jeg at fisken stadig er her. Vandet det er på vej opad. Det er kommet en lille smule mere svæv i vandet. En lille smule mere grumset. Så jeg er spændt på at se, om fisken de er herinde.
En anden ting, jeg er rigtig spændt på, det er simpelthen at prøve den her line. Det er en helt ny line, der lige er kommet fra Rio. Den hedder Rio Premier Sea Trout Slickcast. Og det er altså en line, det er en VF-line, som har et integreret skydehoved. Den har integreret running line, eller skydeline, som man også kalder det. Og så er det fede altså også, at den deler sig op i farver, så du ved ligesom, hvor meget du skal have ude fra stangen, før du laver dit kast. Så har den en lidt tykkere håndteringszone, og det er der, hvor du står og trækker. Og så har den altså en rigtig smooth running line, eller skydeline. Så det burde altså bare være det ultimative setup til kysten, det her. Den er i hvert fald lavet til det formål her til de skandinaviske havørreder. Så jeg er spændt på at give den nogle kast, fordi vinden den kommer lidt mere sådan fra min ryg nu, eller kommer i ryggen af mig. Så det gør også, at jeg faktisk har kunne gå ind og så kaste ud af i stedet for. Og det foretrækker jeg altså her, fordi at nu er vinden bedre, og så er der så også meget mindre risiko for, at jeg skræmmer fisken derude. Og vandstanden, den er altså bare på vej opad. Så det passer mig helt fint der. Nu kan jeg gå og lave nogle lange, flotte kast. Jeg rammer lige ud på den anden side af grødebæltet herude, og kan simpelthen fiske hele det her lille badekar her af meget, meget effektivt, mens jeg går hen langs stranden. Altså, hvis det ikke giver havørred på fluen, det her, så ved jeg ikke. Det er lige ved at sige de optimale forhold til det. Jeg kan i hvert fald ikke se, hvad der skulle være meget anderledes. Så lad os få fisket noget vand af dernede af, så bare finde, hvor stimen den er trukket hen af. Sikke en tur, og den er desværre kommet til enden. Jeg fandt ikke de der bøstorme der, det var virkelig mærkeligt. Jeg så faktisk lige her til sidst, der så jeg fuglene om i baggrunden, de begyndte at dykke helt vildt, så det har næsten 100% været bøstorme, der så begyndte at sværme her i det sidste lys hen mod aftenen. Men jeg skal ikke klage, jeg fik 2 rigtig, rigtig fine fisk. Jeg kom ud og kaste lidt med fluen, men det var godt nok ikke fluen, de gad have i dag, åbenbart. Men det var mærkeligt, fordi det var som om, at efter jeg skiftede der, altså efter jeg havde fundet fiskene, hvor jeg skiftede om til flue, så døde det bare fuldstændig. Der var ikke noget at gøre, der var ingen hug resten af dagen. Så sådan lidt set tilbage i bakspejlet, der skulle jeg nok bare have blevet ved med at fiske der med spind. Lige fået de par flere fisk, hvis man kunne det. Det kan jo have været en stime, der var inde, men 2 fine havørreder på en tur, det skal jeg heller ikke klage over. De kom dog på spind. Jeg havde håbet, de kom på fluen, da jeg skiftede over sand, men sådan er livet. Men lige for at hoppe tilbage til fluefiskeriet. Jeg ved nemlig, der sidder en masse fluefiskere derude og kigger med, og der vil jeg altså lige lave en sidste anbefaling, og det er altså på den nye Rio-line Slickcast. Sea Trout Slickcast, som den hedder. Og det var virkelig slick. Altså, den kaster sgu som ind i helvede. Det var en virkelig fed oplevelse. Og også nu, som sagt, jeg går primært med skydehoveder og skydeline, men den her VF-line, den slår altså mange af de VF-liner, jeg har kastet med. Den kommer i en flydende og en intermediate, og dem har jeg selvfølgelig linket ned under i beskrivelsen her på videoen. Jeg har også linket anden grej, jeg fisker med i dag, og plus jeg kommer med lidt forslag til, hvad man egentlig kan bruge, når bøstormene rigtig begynder at sværme. Så der er lidt endegrej, der er lidt fluer og stænger osv. Hop ned i beskrivelsen, tjek det, så kan du hoppe ind på vores webshop, støt os til at lave endnu flere fiskefilm ligesom denne her. Så håber jeg bare, at du vil abonnere her på kanalen, og så ses vi forhåbentlig i nogle af de næste videoer.